Ideen kom med, at jeg altid har synes det har været fantastisk med kunstnere, der kunne lave en simpel streg, og ikke kan gemme sig bag noget. Når du laver en tegning, hvor der ikke er et lag af maling bag, kan du ikke gemme dig bag noget. Så kan du lave en helt stram tegning, viser du, hvor dygtig du er til at male, og dermed gemmer du dig ikke bag noget, så du får den rene ting lige på. Udstillingen er med sort-hvide ting og en enkelt strejf af rød i nogle af værkerne. Ellers er den helt stram og minimal. På udstillingen linjen er der 5 kunstnere. Redner, Keith Haring, A.R. Pink og Henry Heerup selvfølgelig. Husk mit navn er den sidste kunstner, der er med på udstillingen. Husk mit navn ser jeg i starten af 2000, hvor han laver en serie, der hedder Vinterpik, hvor han tager og laver street art på gaden, hvor han klipper forskellige vinterpikke ud og sætter dem rundt omkring i bybilledet, og senere i 2004, hvor han laver hans første soloudstilling på V1 i København. Jeg har mit navn, jeg er billedkunstner, og jeg står her på Heerup Museet og er godt i gang med at male et indendørs gavlmaleri, som hænger sammen med nogle zombieskulpturer, som jeg skal sætte op ude i haven. Jeg skulle finde på ideen til udstillingen, så tog jeg udgangspunkt i skulpturerne, som jeg skulle lave i haven, fordi når man laver skulpturer, midlertidige skulpturer, så er der mange praktiske forhold, som man skal tage højde for. Vejr og vind og tyngdekraft og prisen på materialerne og sådan noget. Så det er sådan en udelukkelsesmetode. Så jeg endte med at lave de her skulpturer, som forestiller zombier, som godt kan tåle noget patina, fordi det skal se ud som om, de har ligget lang tid under jorden. Så i udstillingsperioden vil de også blive mere og mere medtaget af vejr og vind, og det spiller meget godt sammen med, hvordan de reelt set skal se ud. Og da jeg så havde fundet på ideen med zombierne i haven, så skulle jeg finde på ideen til det indendørs gavlmaleri. Og der først havde jeg forskellige idéer, som egentlig ikke havde noget med zombierne at gøre, men fordi at zombierne er synlige, når man står og kigger på gavlmaleriet, så ville det være meget underligt, hvis det ikke hang sammen. Min navn har valgt at lave dem, og jeg spurgte, om man ikke vil lave den som en del af udstillingen. Så vægmaleriet her står de her folk og kigger ud, så vi forlænger udstillingen ude fra museet, ud i haven. Vi vil naturligvis rigtig gerne have også, at alle gæster på museet kommer ud og ser de her skulpturer og kommer ud og får noget luft, og også ser udstillingen udefra, og ser Heerup Sten, som også ligger i haven, som er en del af udstillingen. Udstillingen er på Henry Heerups Museet, og det er den af den grund, at Henry Heerup er en stor del af hele det her. Og når jeg ser Husk mit navns ting, ser jeg også noget Heerup i det. Så er det meget nærliggende, at udstillingen skulle være herude hos Henry Heerup, og naturligvis også være med til at hylde Heerup for de fantastiske ting, han har lavet. For eksempel så udviklede Heerup meget hurtigt en tegnet streg, næsten sådan karikaturtegning, næsten tegneserieagtig, som var meget usædvanlig for hans tid. En linje, den der helt enkle linje, som ikke skjuler noget, hvor du ikke har en masse farver, ikke en masse tricks, ingenting, men bare den rene streg, den går igen i rigtig meget af det, vi kalder street art. Og de her 5 kunstnere til sammen er kunstnerne, der er med i udstillingen Linjen, som ses fra den 16. september her på Heerup Museet.